Sådan vandt egerne deres ejendomsret tilbage, og der var atter fred i skoven. Når man altså ser bort fra ræven, musvågen, grævlingen, dræbersneglene, lækatten og selvfølgelig duehøgen. Så der er vi lige Martes Martes. I Martes Martes skal man bruge et område med en masse træer. Herefter skal man bruge 5-30 personer. En af disse personer skal være skovmorgen Martes Martes. Hver af personerne skal gemme sig bag ved et træ. Martes Martes skal nu stå i midten af disse træer. Nu gælder det for personerne at få øjenkontakt med en anden. Når man får øjenkontakt, så kan man bytte plads. Martes Martes skal nu prøve at fange en af disse. Hvis Martes Martes fanger en, bytter de roller, og den nye Martes Martes kan begynde at fange de andre. Legen handler derfor om at løbe fra træ til træ, når man får øjenkontakt. Og sørge for ikke at blive fanget af Martes Martes. Hvis man gør det, bliver der udråbt en ny til at være Martes Martes.